Fint, Kat. Det er når solen kommer ind, så er der mange biler. Ja, så han kommer ind. I kan være færdig. Så lige det. Kasper! Kan du stille? Sådan. Jeg kan ikke nok det. Jo, du skal så. Kasper, du stille! For helvede. Så er du stille, din skål. Og retten lige lidt, det sidder lidt for langt nede. Jeg hængepæl. Du skal have en kavalergang, Kasper. Kan jeg sgu da ikke få? Nej, ikke sådan her. Det er sådan. Det er Mette bare lige styr på. Det skal lave lort. Gå ind ned i bilen. Du er simpelthen... Du burde være sådan en plastikkirurg der, der laver mænd om til piger. Af puder. Jeg puder og halseklæder. Hej, Ole. Jeg kan egentlig som du kommer ind, jeg synes, det er stadig. Ej, de skal jo... De skal jo ikke så skæve ud af mine patter, vel? Nej, men ej. Den er lige hoppet ud under behovet der. Wow. Det manglede hanskerne ud. Ej, det kan være de Murphys. Okay, jeg tror også, jeg kan.